Hvad så sammen, velkommen til dagens vlog. I dag der skal vi til Leeuwarden. Det er ikke lige, det er nok sikkert sådan en udtale, det ved jeg ikke. Det er udtalt sikkert anderledes her på hollandsk, men ja, der tager vi til, så ser vi hvad der ellers sker. Så velkommen til. Så kom vi til der vække show her, som I kan se. Og her er noget marked. Og en meget, meget, meget skæv kirke. Det er nok opkaldt efter ham der, den skæve mand, her i Holland. Det der med den skæve mand, det er sgu bare, jeg ved det ikke, det er bare noget, jeg sagde for sjov. Men det er sgu da noget fedt noget her. Street food. Så går vi lige ind og kigger herinde i det skæve tårn, som åbenbart er mere skævt, end det der er i Pisa. Det synes jeg lige er imponerende nok alligevel. Så kom vi halvvejs, eller langt fra halvvejs eller noget, men hold kæft en skæv kirke. Er vi enige? Ja, det tror jeg. Så står vi her oppe på toppen af næsten toppen. Hvis lige op derop, så er vi deroppe. Har du noget at sige? Leeuwarden by er vi nu nået til her. Og en fin, fin udsigt, der er herude over byen. Jeg ved godt, det måske er lidt svært at se noget i den sol her, men jeg håber, det går. Så er man på vej ned her i tårnet her. Men man kan sgu godt mærke, at trinene de er skæve. Når man kigger her på, så kan man godt se, at de er skæve. Så er vi snart ned igen på E-vej, som de kalder det. Så skal vi se, at han har frokost. Det der, det var lidt cringe. Ja. Det tager vi lige på den her fantastiske udsigtsplatform, er ikke noget værd. Så kom vi ned i en middelbauer i midtbyen. Der har vi en god mand. Så vi render lige rundt ned i midtbyen og kigger lidt rundt. Der er lige blevet sagt, kæft det er hyggeligt der, og det er det altså også. Det er nice. Det er vi, det er vi enige om. Det er flot hernede nede i byen her. Masser af billeder bliver der så. Så kom vi nu på pladsen her. Og så er vi ude foran, regeringen eller hvad er det, eller sådan noget af byen, der sidder herinde, og så er et kæmpe tårn om bag. Hvad kigger vi på her? Grøntsager. Grøntsager. Vi er ude foran, på sådan en marked her, ude foran en flot glasbygning der her. Så er der en mand, der står og råber helt vildt, men sådan er det ikke. Så kommer vi ud for en Frims Museum eller sådan et eller andet, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men det er jo også fint nok. Og en belgisk ting. Tak. Så kommer vi ned over tov, og der er is, og der er hest, og der er alt muligt hernede. Det er bare at komme i gang. Så har vi lige fået en is her. Med rødhund, ja, jeg ved ikke, hvad det er for noget i baggrunden. Så står vi, og jeg lige spiste min is her, det var pisse lækkert. Jeg tror, vi er på vej videre, det ved jeg ikke, måske. Så kom vi ned på det klassiske torv. Lige her. Så står vi ude foran ST Hamburg Stadion. Det er simpelthen en lille sjov historie. Det har ikke en skid med byens navn at gøre, men det er simpelthen en familie, der har lagt grundlag til det her. Det var sådan en familie, der hed et eller andet, og så var det en sammensmeltning af to ting, som så blev til Kambur. Så meget sjovt endda, men sådan er det jo. Man kan ikke komme ind på stadion, men herinde der er SC Kamburgs hjemmebane. Så kan vi se stadion herinde. Smuk. Så er lige en toptur på vejen hjemme i byen Snæk, som det hedder. Og her er et rigtig stort, flot, langt skib her.
så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med på dagens vlog. Det er den sidste fra den første uge her. Vi tager til mod Amsterdam, er med og for helt præcis i morgen. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, og så husk selvfølgelig at like og subscribe, og så ses vi igen i min næste vlog. Hej.